Dagsordenen er anden behandling af lovforslag nummer L5, forslag til lov om ændring af ligningsloven af skatteministeren. Der er ikke stillet ændringsforslag. Er der nogen, der ønsker at udtale sig? Hedder det da? Ja. Nå, det bliver varmere og varmere her på jorden. Så smelter Grønland også. Så er der ikke mere is. Hvis man er rigtig uheldig, så smelter rimelig meget af Sydpolen også. Så vil der slet ikke være noget land. Eller jo, der vil være lidt land. Lidt land. Der skal være lidt mere ro. Dyrene. De prutter. Og så er der sådan noget rigtig ting inde i dem, der forurener ret meget. Og bilerne, de bruger bare meget olie. Og forurene. Og så os også. Ja, og os. Men det ville være meget lettere, hvis man brugte elbiler. Eller løbte, eller gik, eller cyklede. Der er ikke noget, der forurener luften rigtigt. Det er bare sådan, altså måske der er en lille smule sved, som der måske sådan, som der fordamper, og så er der måske noget lidt mærkelig luft, men altså, det er ikke særlig meget. Til COP21, der skal de ligesom stemme om det hele til sidst. Wow. Det er bedre at trykke på knappen end at kifte.